Ja, så skal vi snakke om henfaldsrækker her på fysikforsøg.dk. Og det gør vi på et kernekort, som vi har et fuldt overblik over et helt kernekort her. Og man skal forestille sig, at det er ligesom et koordinatsystem, hvor vi hen af x-aksen, der har vi antallet af neutroner, og op ad y-aksen, der har vi antallet af protoner. Jeg har nu zoomet helt ind på vores kernekort, og vi kan se her, at rækken, jeg har zoomet ind på, er nummer 92 opad, uran, og så hen af x-aksen, hvor vi har neutronerne, der kan vi se, at der bliver lagt en neutron oveni, så vi har uran 234, 35 og så videre heroppe af uran 238. Og uran 238 er jo vores mest fremkommende uranisotop. Og det kan vi se her nederst på, at 99,2745% af al uran er lige nøjagtigt den her isotop. Og her har vi uran 235, den isotop, der bliver brugt i atomkraftværker og atombomber. Og der kan vi se, at der er der kun 0,72% af den her isotop. Andet vi kan se, hvis vi zoomer ind her, er, at uran 238 har en halveringstid på 4,468 y for år, og det er i gange 10 i 9. Og 9 nuller, så er vi jo oppe og snakke i milliarder, så derfor har vi cirka 4,5 milliard år for halveringstiden på uran 238. Og det er selvfølgelig også forklaring på, hvorfor det er den isotop, der befinder sig mest af på jorden. Vi kan se her længere nede, at uran 238 udsender primært alfa henfald, men den har også andre strålingstyper. Og vi kan se, at eksempelvis uran 237, der har en halveringstid på 6,75 dage, udsender beta henfald. Og der kan vi bruge farvekoderne lidt til, at vi kan se, at de lyseblå de udsender beta henfald. Og nu har jeg så zoomet lidt ud igen, så vi kan prøve at følge sådan en henfaldsrække. Og lad os prøve at starte uran, eller ved uran 238. Og den udsender primært en alfa-partikel, som består af 2 protoner og 2 neutroner. Så derfor 2 protoner, det vil sige, at så skal vi gå 2 nedad, og så 2 neutroner, at så skal vi gå 2 til venstre. Og så ender vi så i thorium 234. Den er lyseblå og udsender et beta-henfald, og beta-henfald var jo en neutron, der blev omdannet til en proton og en elektron, der så blev skudt ud af kernen. Så derfor mister vi en neutron, så altså en til venstre, men til gengæld får vi en ekstra proton inde i kernen, så derfor en opad. Så det giver så sådan skråt op til venstre, og så ender vi så i palladium 234. PA 234 og så videre. Lad os lige prøve at følge den til enden. Vi endte i en lyseblå her igen, så det vil sige skråt op. Så er det så en uran 234, der udsender alfa igen, så det vil sige 2 ned, 2 til venstre, thorium 230. De orange er også alfa henfald, 2 ned, 2 til venstre, radium 226, 2 ned, 2 til venstre, radon 222, beta henfald, skråt op, beta henfald igen, så når vi op i en alfa igen, 2 ned, 2 til venstre, 2 ned, 2 til venstre, polonium 214, alfa, 2 ned, 2 til venstre, og så er vi i beta henfald igen, skråt op, og så til sidst polonium 210 udsender alfa, og vi ender så nede i den stabile isotop bly 206. Så det vil sige, at vi ender hernede i Pb 206. Så henfaldsrækken fra uran 238 ender nede i bly 206.